Hej alle sammen og velkommen til den her nye video til kanalen. Jeg befinder mig lige ude ved noget kyst, fordi vi skal prøve at se, om vi kan fange nogle havørreder. Og Søren og jeg havde egentlig aftalt, at vi skulle være et sted i dag sammen. Men fordi at der var nogle planer, der blev aflyst, jamen, så rykker vi det alligevel til en senere dag. Men jeg havde sat dagen af til noget fiskeri, så jeg tænkte, jeg skal ud og luftes i hvert fald. Så jeg befinder mig lige nu ved en super lækker fjord, som fisker utrolig godt lige præcis på det her tidspunkt af året. Nu her, der begynder fjorden at fiske rigtig godt, fordi at fisken lige trækker op imod åerne, og tit så er der nogle vandløb, der render ud i de her fjorde. Der er selvfølgelig også nogle fredningsbælter, man lige skal holde øje med, men altså med havørred, der kommer af dem, så er det heller ikke noget problem at finde ud af, hvor man må fiske og hvor man ikke må fiske. Et super godt værktøj til det rent faktisk. Men Søren og jeg, vi har også været rigtig gode til at bruge vores spændestang, når vi har været afsted. Og det er egentlig lidt sjovt, fordi vi begge to fisker også rigtig meget med flue selv. Så i dag der er simpelthen valgt at tage blomsterpinden med. Selvom det blæser 9 sekundmeter, jamen, så håber jeg, det går an. Jeg har fundet en plads, hvor jeg har lidt medvind at kaste i. Det er en klasse 4 stang, 8 fods, så når der falder fisk på den, uanset om den er 35 eller 55, så er det sgu skide sjovt alligevel. Så der er igen for, at jeg skal til dernede af, se om der ikke er nogen fisk hjemme. Så det bliver spændende. Lad os smutte. Det er dejligt med den her lægeplads i hvert fald, fordi vinden den buldrer altså derude af lige her bag ved mig. Så ja, ikke så meget vand herinde i fjorden. Der er lidt mere lavvand, end jeg egentlig havde håbet på. Så det havde jeg ønsket mig lidt anderledes i hvert fald. Men hvis man lige hurtigt skal gennemgå nogle af de ting, som jeg tænker med at komme til at sætte for enden af linen i dag, jamen så har jeg altså legnet nogle fluer op her. Og min boks, den ser altså ikke vanvittig ud. Jeg har ikke 50-100 fluer i min boks, som jeg så kan skifte mellem, når jeg er afsted på tur. Jeg prioriterer mere sådan, at jeg hellere vil have 5-10 fluer, jeg virkelig tror på, frem for at have 50 fluer, som jeg så ender med at skifte alle sammen i løbet af dagen, fordi jeg ikke har de der 5 fluer, som jeg virkelig ved, kan fange nogle fisk derude. En flue, jeg tænker, jeg vil starte med nu her, det er altså Alive Shrimpen her i de her lyserøde nuancer. Den her, den pulserer helt vanvittigt godt i vandet. Og det er altså en flue, jeg ved ikke, hvor mange år jeg har haft. Jeg har haft den sindssygt mange år, men den har altså bare levet af fisk. Men Alive Shrimpen, det kunne være et bud i hvert fald. Så har jeg altså også en vaskebjørn liggende, som jo er en klassisk flue, som mange også benytter til det her inderfjordfiskeri. Den er i hvert fald med i boksen. Og så, hvis jeg lige skal nævne den tredje, som jeg også skulle tro på, jamen så er det selvfølgelig kobberbassen. Altså, det er da en flue, man kender i hvert fald, og en flue, som de fleste de også lærer at binde som nybegynder, når man begiver sig ud i det i hvert fald. Krydser fingre for, at der sker noget vildt derude. Det satser vi på. Så er vi faktisk ved at være ved det første spot nu her. Jeg kan allerede mærke, at der bliver en god sidevind lige snart det kommer lidt længere ud. Som I kan se heroppe bag ved mig, jamen så er der mega lavvand. Så det... Jeg kan også se, at jeg må ændre lidt taktik, fordi jeg må så fokusere på lødet lidt mere dybere herude. Men selv så vil jeg bare bevæge mig hele vejen rundt og fiske nedad imod bunden af vigen, og så må vi se, om der ikke sker noget i mellemtiden i hvert fald. Det giver det et skud. Fisk! Sådan! Så var der en lille en. Ej, den er ikke stor. Men den er virkelig ikke stor. Men den tog min STF-rejse, som jeg lige skifter over til. Ej, for det bare livsbekræftet der. Altså, jeg stod virkelig, og nu kan I selvfølgelig ikke høre, hvad jeg står og tænker, når jeg ikke snakker, men jeg stod virkelig og overvejede, om jeg skulle skifte plads, fordi jeg bare mærkede ingenting. Men så kom der en lille fætter. Så er den også væk igen. Men det var simpelthen på den her STF-rej. Hvor var det godt det der.
Som I kan se her, så er det altså bare... Det vil være synd at sige det, at det er høj bandstand. Det er godt nok lavt. Så, men jeg har givet den her plads i skud, og SF-regnen den virker også derude. Jeg fik da en lille bitte en. Men altså, det er også bare for lidt. Jeg vil gerne have nogle flere fisk og kunne vise frem til jer, så... Jeg har en plads i ærmet, som jeg tænker muligvis kan fungere nu her. Det er let at skifte taktik, fordi det er faktisk åben kyst. Det er også en kystplads, hvor der er nogle åudløb, som helt sikkert tiltrækker nogle fisk nu her. Så jeg tænker egentlig bare, det er at trille derover af, og så give det et skud. Det er noget anderledes, og sindssygt lækker bund og så videre, så det er altid spændende at fiske henover. Og ude ved den åbne kyst, jamen, så er der jo lidt større chance for at få en flot blank en, så det tænker jeg, vi gør. Vi giver det et skud i hvert fald. Så er jeg egentlig kommet frem nu her til pladsen, jeg vil prøve. Det er åben kyst nu. Det er lidt badekar. Grumset vand faktisk. Vi har nogle lerskranter og sådan noget. Alt sammen er faktisk med til, at havren den ikke skal være så sky nu her. Jeg vil sige, at forholdene de ser gode ud. Det blæser dog lige en lille bitte smule for meget til, at jeg har overskud til at gå i kast med og skulle fiske med min klasse 4 heroppe på det her... stræk her, der man kan se skumtoppe derude, og det synes jeg ikke virker så imødekommende i hvert fald, når jeg går med så let et setup. Så jeg tænker egentlig, at jeg vil gå rundt om spidsen nu her, og så måske vende tilbage til det her spot senere hen, når vinden den har lagt sig en lille smule. Så må vi se, om det giver mere mening at fiske til badekar af, som der er her. Starte ud med live shrimp, nu hvor vi er herude, så må vi se, hvad der sker. Der er ikke andet for i hvert fald. Fisk! Sådan! Oj! Oj, shit! Den kommer med nu. Den er ikke så stor, men... Rolig. Sådan. Det var godt at mærke en nap igen. Smuk lille fisk, men jeg vælger simpelthen lige at skynde mig at sætte den her ud igen. Fordi at der kan være, der er flere derude, og der forhåbentlig er en større imellem. Så nu bruger jeg lige lidt fokus her på det område. Og ja, den fik der lige tørret godt op i rejen her. Men det fungerer i hvert fald, rejen. Fedt. Lad os lige se, om der ikke er en større imellem. Jeg har ellers gået og kastet lidt mere, uden at mærke noget. Jeg fik den ene lille fisk lidt længere opad, og det er det eneste, der sådan lige har holdt gejsten lidt op, fordi det bekræftede mig i, at jeg gjorde noget rigtigt i hvert fald. Men jeg tænker umiddelbart, at planen det kunne være at gå hen til der, hvor jeg fik den lille fisk, fordi nu her, det kan godt være, at det bare er en plads, der holder nogle fisk, og fiskene, de har en tendens til at være i det område. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald hen før, at når man har fået fisk et sted, og man så går tilbage igen til det sted, så er det altså tit været, at man har fået fisk igen. Så jeg tænker, det er min sidste skud nu her, det er at gå tilbage til en plads, hvor jeg lige fik fisk tidligere, og så se, om det skulle være der, den hugger.
Så, brænd der. Ui, den er god, den er god. Ui. Ui, nej. Nej, hvor er det vildt. Nej, bliv ned. Jeg skal nå lige op på det her hjul. Ui. Ej, så kom den bare, det man har ventet på. Nøj. Det er sådan en stærk blankfisk. Ej, hvor er det fedt. Nå, nu skal jeg også lige formå at nette den, inden jeg når at juble alt for meget. Det er bare hylemorsomt på det her lette grej. Sådan. Hvor har jeg bare gået og kæmpet, og min fluelin knækkede, og så bandt jeg den sammen igen, og så kommer det her. Hvor er det bare forløsning. Hvorfor er den her fisk bare helt vanvittig? Jeg troede egentlig, den var større. Men den er nok, hvad er den? Den er nok 42-45 cirka, og den er bare helt blank. Altså, den er fuldstændig knaldblank. Det er sådan nogle grundlænder, man bare går og håber på, man kan få lov til at møde derude. Så er den egentlig klar. Upsi. Det er altså bare noget af det, der er så fedt ved det her lette fluefiskeri, fordi da den fisk, den huggede den der stærke grønlænder, jeg troede egentlig, det var meget større. Jeg troede, det var sådan 50 cm i hvert fald. Men så da den kom ind, så kunne jeg da godt se, at det var en 45-40 cm fisk. Men fordi man går med sådan en 8-fods stang og en klasse 4, altså så gør det oplevelsen helt anderledes. Altså det var virkelig en fornøjelse at fight den her fisk. En fisk, som jeg på spindestangen måske ikke havde været lige så meget op at køre over, men bare fordi, at det er bare lidt svært i dag at fange de fisk der, og så når den lige klapper til, ved at man vælger at gå tilbage til der, hvor man havde de andre kontakter. Det er virkelig rart. Det er virkelig rart, når det lykkes på den her måde i hvert fald. Det var en dag med fluestangen ude ved kysten. En dag, hvor der skulle kæmpes lidt, men altså til sidst der lykkedes det bare at få den der fisk der, fordi den var godt nok kærkommen. Og ja, altså at fange de fisk på det lette fluegræt, det er bare en fornøjelse hver gang, så det er i hvert fald noget, der klart kan anbefales. Jeg håber i hvert fald, at I nød at følge med i den her lille video herude fra kysten af. Det er faktisk den første video, hvor jeg selv er afsted. Jeg håber i hvert fald, at I synes, det var underholdende, og at I vil se med en anden gang igen. Så tusind tak, fordi I så med, og vi ses i en anden video.